Det øverste papir skal fjernes. Det skal bare hives af. Seriously? Kreativt, Cecilie. Må jeg se? Det er det, du bare. Nej, du gjorde altså. Må vi lige filme den der engang? Hvorfor? Er der en eller anden sådan her dødelig gift inde i, eller? Det er bare en termokande. Og hvem er det, der morer sig mest? Det er storesøsteren. Det var Laura. Hvorfor? Jeg synes, du skal prøve at tage første bogstav i det ene til lydesprog. Det andet, det er bare at vise, for at få den til lidt pænere.